Rigtig mange podcasts lider af dårlig akustik og for meget rumklang. Rumklang er, når lydbølgerne fra din stemme rammer vægge og loft og bliver kastet tilbage ind i mikrofonen. Det er den effekt, du blandt andet kan høre, når du taler på et badeværelse eller i en kirke. Men den effekt vil du gerne minimere, når du optager din podcast. Du behøver ikke nødvendigvis et dyrt lydstudie, hvis bare du optager i det rigtige rum. Du skal undgå rum med lige hårde flader. Toiletter og køkkener er især dårlige steder at optage, men også sparsomt møblerede steder med meget glas som mødelokaler og åbne kontorer. Polstrede møbler, tunge gardiner og bogreoler er gode til at absorbere lyden. Hvis du har et walk-in closet, så er det et oplagt sted at optage. Du kan også bygge en lille hule med madrasser, dyner og puder. Hvis skaden er sket, så er du velkommen til at uploade filerne til mig på joshualindemann.dk, så kan jeg reducere rumklangen for dig.